har problemer med i konkurrence, men har selvfølgelig også taget lidt andet ind. Ja. Så skal vi se, om vi er klar på noget plads her fra morgenen af. I fronten. Rigtig fint. Hvordan? Græsset for højt. Brug næsen. Hvordan? Ja, det var flot, Helene. Det var flot. Ja da. Nu flakker det. Skal vi ind? Så skulle vi gerne kunne få nogle højre og venstre drejninger på. Men du synes det er godt nok. Okay, ja, min fejl. Det røde hat er at belønne et par gange. Bare få hende ind i eller ham ind i position. I pladsen igen. Ja. Bare beløn 3-4 gange, hvor du har i pladsposition. Ja. Du kan et eller andet sted også rette dig lidt. Ja. Der er mange ting. Det var sødt. Jamen, sørg for at tænde mig det dog. Pælig for fanden. Prøv at gå et skridt frem, når hun slutter op på dit venstre side. Så går du et skridt frem. Og skridt frem. Okay, der går du. Og skridt frem. Nu går. Det var godt. Du skal belønne i position også, så hun ikke bryder den. Klik. Nej, den er skæv. Ja. 3-4 gange. Bare klik. Er det meningen, hun skal gå en hel omgang rundt? Nej, det er det ikke, og det plejer hun heller ikke at gøre, men... Altså, hvis hun ikke er tilfreds, så er det ikke bedre bare at gå skridt mere rundt, eller hvad? Så tager de her valpe, de tager lidt opmærksomheden lige nu, kan jeg godt mærke det. Super, det var flot, ven. Sådan, ja. Det var dygtig. Det er meget godt at gå rundt. Ja. Ja, der var sådan fedt. Hvor var det godt. Hvor var det flot. Ja. Super. Når jeg tager den anden vending, så går hun en hel omgang rundt, for jeg har ikke det der bagpartskontrol, som mange andre har. Hun begynder at lave en kæde. Ja. Altså den der gør hun det jo altid. Der gør hun det. Der har hun fået lov til at gøre det, fordi jeg har ikke det bagpartskontrol med, hun svinger baglæns til sådan plads. Okay, jeg har et andet billede inde i Så hun har altid, når jeg har vendt til den vej, så hun altid gået omgangen rundt og sat sig. Det sidder simpelthen så hårdt i hende fra den gamle klassiske indlæring. Okay. Og jeg tror ikke, jeg får en pænere plads af at begynde på det andet, så derfor har jeg valgt at sige, at det vil jeg ikke bokse med hende her. Jamen, ja. Godt. Jamen, så har vi arbejdet med frys på musemåtte. Ja. Super. Ja da, det var godt, ven.
få hende til at stå længe. Og så havde jeg jo en gammel træner, der sagde til mig, ej, omvendt lokning. Ja. Så det har jeg arbejdet lidt med. Hvad er længe? Længe er, jeg vil gerne have hende til at stå 10 sekunder. Ja. Super, det var godt, ven. Jeg har også fået en anden ro, og jeg er lige Så startet. lige lave en til, hvor du fokuserer på hende. Når jeg, Ja, fordi du snakkede lige samtidig, og jeg tænkte, lav lige en til, hvor det er hende, der er i fokus. super, det var godt, ven. Du var dygtig. Det kan godt være svært at se, men lige den før, der lignede det faktisk ikke, at hun rigtig stod på måtten. Nej. Og så var, jeg har fået en anden ro også, men jeg skal selvfølgelig have den fadet væk. Men jeg har fået en anden ro. Ja. Jeg har været ved at arbejde lidt med at bare lade som om, jeg tager en også bare. Prøvet nogle gange bare at folde hånden ud, og så nogle gange at lade være. Men jeg kan godt mærke, at jeg skal ikke gå for hurtigt frem, men det skal også komme rimelig hurtigt. Så. Ja. Godt. Så har vi arbejdet med stå. Og der har jeg arbejdet både med i baglænsgang og med, at hun bare tilbyder den frivillige foran. Du skal nok ikke lige kan se på valget der, hva'? Super. Godt grebet. Super. En af vores laster. Det smitter åbenbart. Jeg synes, det vil foregå. Ja, det var godt, ven. Ja. 30 det. Super godt. Og i baglænsgang, der skulle hun bare parkere en stå. Hun skal ikke blive stående, for det er kun det, at hun står, jeg har trænet. Det er også det rigtige. Starten. Super. Den må vi se helt god, den der. Ja. Ja, det var flot, ven. Dygtig. Ja da. Fin, den. Vi har også arbejdet lidt med blive i position, men det gemmer vi lige, fordi ellers så har jeg ingen til næste gang. Du er Forudseende. ja, fremtidstænkende. I shaping, der har jeg fundet en gammel en frem, som jeg har shapet lidt mere på. Ja, op der. Super, det var godt, ven. Det var godt, hvor var du god. Ja, hvor var du god. Ja. Prøv den. Var det god? Så god. Så god. Nå da. Ja. Det er hun simpelthen den eneste. Til Og dokkedans. dans og håndføring også. Hva? Man kan også se, hvordan jeg har fået hende igennem, ikke også? Nej. Håndtakt. For hun er stadigvæk lidt fokuseret på hænderne, men hun kan uden. Ja. Super. Det ser også ud som om, hun er glad for det i hvert fald. Hun vil gerne arbejde. Så har jeg jo shapet lidt på det med lynlåsen. Og det kræver lige den her jakke, for det er den, vi har gjort det på indtil nu. Det er varmt på hende. Og det gjorde jeg jo, fordi jeg tænkte, om det er nok i det vejr, så vi skal have en jakke på. Så vi tager den Nej, her. det også.
Jeg har en lille smule signal på, må jeg nok indrømme. Super, ven, det var flot. Hvad var det, vi gjorde der? Kunne det blive mere i? Ja, det gjorde vi. Værsgo. Der var de. Ja, der var de. Du var dygtig. Vil du have den? Og den er så ikke shapet helt færdig, fordi hvis jeg nu var handicappet, så ville jeg nok ikke bryde mig om den behandling, jeg får. Så var vi vælte lidt, hvis det var, du ikke var så godt til. Så jeg skal have noget mere ro på den. Super, ven. Det var flot. Hvordan den sidste gang? Super. Fint, det må håbe, det ikke er en, der er dårlig gående. Ja, det skal helst være en, der har Det er nogle sådan gode en sød faste øvelse. ben. Den Ja, det er vedligeholdelse. det. Ja. Jamen, det var det.